I har det. Jeg tror på. Ja, over. Ja, ja. Godt klaret forbi. Forbi kolonihaven. Ja, de må køre lige indenom. Nej. Nej, nej. Yes, sir. Nej! Det er klart nej! Okay, nu. I har den, dreng. I har den. Jeg stoler på. Ja, over. Ja. Ja. Godt klaret forbi. Nej. Nu på banen, og det går rigtig skidt. Ingen oplevelse, han fatter hurtigt. Han er ikke. Jo, okay. Nej, ja. Ned forbi kolonier. Endnu en pause.